To mand midt i hylden her. Fuck, der er knald på dernede, mand. Ej, så har han vel tre mand herovre. Jeg dør, drenge. Jeg har nokket 2 ned. Ja, de ligger der bag træet. Først godt være kravlet ind, så har jeg overlevet. Jeg fik 3 der. Stærkt. Så velkommen til at rest mig, hvis du kan. Hvor er du henne? Jamen, jeg kravler ind i min zone nu. Du når ikke igen. Nej, du kan sikkert godt nå at rest mig, den giver ikke så meget skade. Nej, du er også kun halv HP. Mundo kunne måske nå. Skal vi så bare helt den anden vej? Jeg løber altså lige ned og se, om de har nogle mats på sig hernede. Ja. Hvor fanden døde de henne? Skal vi ikke løbe? Løber du venstre om, eller hvad? Ja. Og han havde sgu lidt. Vil du have en sniper, eller en, hvad hedder det? Silencer til den sniper der. Ja. Kom på det. Nevermind, jeg har selv samlet en op. Ja. Sådan der. Nice skud det der, Munde. Lige i shitface. Lige in the shit face. Jeg løber over bag den sten herovre. Vi skal til at... Ja, vi skal til afsted. Han stod og kiggede nordøst på, så der er sgu sikkert et eller andet derovre. Oj. Nice det der. Nå, fik ham også. Ja, et skud, mand. Stærkt. Jeg skal lige have snakket telefon. Fuck. Hvor er det henne, Munde? Jeg ved det ikke. Det er deroppe fra nordøst. Jeg løber ind i cirklen, så tager jeg lige noget healing. Watch out, ja. Han er død, nej, ham der skød efter dig, tror jeg. Stærkt. Men han gik ikke direkte ned. Nej. Tager lige resten af boost. Der er 5 tilbage ud over os. Fuck, vi skal videre fremad nu. Kæft, den er bedre, den her. Ja. Jeg prøver lige at gå venstre om. Og der er det smoker. Nej. Står en her. Jeg ser ikke nogen. Så skulle de have 2. Uden at være sikker. Jeg kan ikke se dem. Står bag et træ herovre. Prøv at smide en H1 over. Jeg står i smoken. Pas på, for de her smokesne er client-side, eller hvad man siger. Ja. Jeg har nokket en ud. Nice. Jeg giver ham noget med ham nu. Dø nu for helvede. Hvor er han? Han er død. Det var bare ham, der jeg nokkede ned. Ja. Og der er en herovre ved mig. Jeg ser ham. Fik du ham? Fuck, der er med dog. Jeg fik den ene af dem. Jeg fik den ene. Han Der er en lige foran mig. Han er død. En mere herovre ved mig. Han er lige foran mig. Jeg kan ikke se min, hvor jeg kigger. Retning nordøst. Jeg går venstre om. Han døde der. Ja, man. 9 kills, mand. Ja, det. Sådan.